på en festmælde, på en bankgård, hvor festen, kan jeg høre det selv som fortælle, om min verden, min folk og min sag. Og jeg har det som at trodse i vrimlen, mens jeg kogler af kraft i mit hoved. Til det fredag, nu smælder den over himlen, er jo rødt som mit brusende blod. Vi fejrer alle de vigtige sejre for fremtiden, og vi stiller skarpt på de kampe, vi skal vinde i nutiden og i fremtiden. En af kampene er vores arbejdsmarkedsmodel. Der er lavet rigtig mange trepartsforhandlinger på grund af vores model igennem de sidste mange år. Der er blevet lavet over 20 trepartsaftaler, der gjorde, at Danmark kom rigtig flot igennem krisen under corona. Og det gjorde vi markant bedre end de europæiske lande, der ligger omkring os. Aftalerne er vigtige og virker, for det er både arbejdstager, arbejdsgiver, politikere, der sammen finder løsningerne. Men hvor er kampen så? Kampen kommer blandt andet, når politikerne glemmer spillereglerne og uden varsel laver markante ændringer på vores arbejdsmarkedsmodel. Når en regering med Socialdemokratiet siden i statsministerstolen på den måde kører direkte hen over den danske befolkning og fagbevægelsen. Og fjerner en aftale, vi har haft siden 1686. Hvad er det så egentlig, der er blevet åbnet op for? Ja, hvad kunne en blå regering ikke komme i tanke om i fremtiden? Men som resten af Europa opruster, vi nu for at kunne håndtere et Rusland, hvis ledelsen ikke følger reglerne, så skal vi samle fagbevægelsen, også gøre klar til kamp. Ikke kun på banen, men også uden for banen. Med fjernelse af store bededag er der behov for at få linjerne kridtet op og få trukket de store kanoner frem, så politikerne bliver blæst tilbage, når de forsøger og træde uden for arbejdsmarkedets spillebane. Fagbevægelsen er altid klar til en konstruktiv dialog, at afprøve muligheder og finde løsninger. Klar til at anvende og udnytte styrken i den danske model, men vi finder os ikke i at få en kniv i ryggen. OK 2023 har vist, at den danske model fungerer levende og i bedste velgående. Der er god grund til at ønske medlemsorganisationer tillykke med de flotte forhandlingsresultater. Det er blandt andet lykkes at komme i mål med gode lønstigninger, som betyder, at man vil kunne indhente det tab, som lønmodtagerne har oplevet som konsekvens af inflation og energikrise. Mindstelønnen hæves betydeligt, og det vil løfte mange lønmodtagere, for eksempel i HK-handel og i serviceerhvervene. På minimallønsområdet styrkes de lokale lønforhandlinger, og på minimallønsområdet skal der nu sættes en stor indsats i gang for at få lønkroner hjem til medlemmerne lokalt. Der satses over en bred kamp for yderligere uddannelse. For eksempel kan man på transportområdet veksle 6 ugers selvvalgt uddannelse til 14 ugers erhvervsuddannelse. Lærlinge og elever forbedres også. På byggeriets område indføres der særlige tillæg for udlandske kollegaer, der ofte går til minimallønnen. Dermed styrkes både de udlandske kollegaers vilkår, og man forhindrer yderligere lønpres. På HK Handels område har man i overenskomsterne taget fat i problemerne omkring 0-timerskontrakterne. Tidligere tilbagetrækning og seniorjob. Jeg havde nær skrevet
med politikere, der havde ondt i måsen. Politikere har store planer om ændringer af Arnepensionen, som nu skal blive til Arne Plus. Seniorpensionen skal forringes. Seniorjob og efterløn ønsker politikerne fjernet. Der går rigtig mange politikere rundt, som har ondt af den danske arbejder, skal nå at få nogle gode år i sin seniortilværelse, uden at skulle kravle eller gå med rollator. Alt imens vores dyrt tjente skattekroner skal gå til alt muligt uden for Danmark, som politikerne lige synes er vigtigt i nuet. Lige nu er det så krudt og kugler, der er det vigtigste. Men måske vi bare en gang imellem skulle passe på de mennesker, der rent faktisk har sikret den velstand, som er blevet skabt, og som vi alle nyder godt af i dag. Det ene udelukker vel ikke det andet. Jeg føler bare en politisk respektløshed over for danske arbejdere. Det kan da ikke passe, at vi skal til at forhandle ind i vores overenskomster, at vi skal have en kiste stående ude på arbejdspladserne, og så vores kollegaer, de kan få 15 minutter til at synge os ud. Organisering. Vi har en forbandet pligt alle sammen til at passe på vores arbejdsmarkedsmodel. Og det kan lønmodtagerne kun gøre ved at stå sammen i den fagforening, som forhandler overenskomsterne inden for deres fag. Gule billige kopifagforretninger har gjort prisen til et konkurrenceparameter og ikke indhold og produkt. Og nu engang organiseringsgraden inden for et fag og ude på den enkelte arbejdsplads, som skal sikre de gode løn- og arbejdsvilkår. Og derfor er medlemskabet så meget mere end et medlemskab i en tilfældig klub. Det er et mandatgivende medlemskab, som udvikler ens egen løn og velstand. Derfor skal vi huske at tale med vores medlemmer om, hvor vigtigt deres medlemskab er, og hvor vigtigt et mandat det er, de giver. Så vi også kan sikre vores børn og børnebørn også får de gode og stærke overenskomster i deres arbejdsliv i fremtiden. Så derfor skal vi alle sammen hjælpe hinanden med at nyde... Nej, det skal vi ikke. Det skal vi også. Men vi skal også hjælpe hinanden med, at de nye generationer på arbejdsmarkedet kender værdien af den danske arbejdsmarkedsmodel. Og vigtigheden af, at de melder sig ind i den fagforening, som tegner overenskomsten inden for deres fag. Deres til- og fravalg af dette, det kommer til at afgøre, om vi også har gode overenskomster og den danske arbejdsmarkedsmodel i fremtiden. Tusind tak for ordet, og rigtig god maj, eller god 1. maj til alle. Men først og fremmest så et stort godmorgen til jer, og tak fordi at jeg måtte være med til at fejre 1. maj her sammen med jer. Hvis min stemme undervejs ryster lidt, så er det både fordi der er sket nogle ting her de sidste par dage, som jeg selvfølgelig er rigtig berørt af, og så er jeg også lidt hæs, fordi vi har talt med utrolig mange mennesker, også de sidste par dage. For det her, det bliver jo ikke den 1. maj, som jeg havde set frem til. De seneste 4 døgn har været voldsomme for jer, for os alle sammen og for vores bevægelse. Lisette har truffet en svær beslutning og har trukket sig som formand for FH, og det har hun gjort, fordi de historier, der er kommet frem, ikke skal stå i vejen for det vigtige arbejde, FH hver dag udfører for 1,3 millioner lønmodtagere. Beslutningen var Lisettes, og jeg synes, det var den rigtige. Nu trækker vi i arbejdstøjet. En ekstern advokatundersøgelse skal afdække sagen, og ikke mindst håndtering af sagen. I respekt for de mennesker, som har følt sig krænket, det er vigtigt, og jeg har den dybeste respekt for den beslutning. Det blev ikke til det punktum for en lang indsats i fagbevægelsen, som Lisette havde forventet. Men Lisette, der er mange, der vil huske din uopslidelige indsats for den danske fagbevægelse, og intet i de sidste døgn ændrer på, at der er brug for en stærk fagbevægelse, tværtimod. Vi har fået en ny regering. En regering, som startede med at tromle hen over den danske model og tog vores gode, stærke arbejdsmarkedstraditioner som gidsel. Som en tyv om natten stjal regeringen store bededag.
Vi kæmpede imod, vi råbte op, og vi viste med næsten 500.000 underskrifter, at danskerne vil den danske model. Vi samledes på Christiansborg Slotsplads en iskold dag i februar og viste, at vi er det stærkeste fællesskab i Danmark. Vi er fagbevægelsen. Regeringen havde flertallet og kunne vedtage deres lov, men vi havde folkets stemme. Tak for det. Nogen har sagt, at vi tabte den kamp. Jeg vil sige, at vi fik udstillet en flertalsregering, der vedtager love, som slår revner i den danske model. Vi har en model, der passer til det danske arbejdsmarked, og den er værd at kæmpe for. Det viste vi ved overenskomstforhandlingerne, hvor vi forhandlede overenskomster på plads i en svær tid, og efterfølgende fik massiv opbakning for lønmodtagerne i Danmark. Vi viste, at den eneste rigtige model for det danske arbejdsmarked er den danske aftalemodel. Tak til alle jer, som var med til at sikre, at så mange kollegaer ude på arbejdspladserne fik stemt til overenskomst 23. Arbejdsmarkedets parter fandt hinanden og skabte tryghed om løn og arbejdsforhold i de kommende år på det private arbejdsmarked. Men utrygheden, den er til at føle på i andre sammenhæng. Krigen i Ukraine spreder stadig død og ødelæggelse, og som et lille land i Europa, så rammer krigens konsekvenser os hårdt. Inflationen har haft en ødelæggende virkning på familiernes økonomi, og vi ser samtidig energiselskaber hente overnormale profitter hjem og udbetale astronomiske bonusser til medarbejderne. Man spørger sig selv, hvorfor regeringen ikke gør noget ved det. Hvordan kan en socialdemokratisk ledet regering acceptere, at grådige energihandlere har tjent 60-cifrede millionbeløb, som er hentet hos almindelige danskere og små virksomheder? Det er netop i svære tider med utryghed, at den danske velfærdsmodel skal vise sit værd. Hvordan og vise os, at vi kan indrette os med solidaritet og retfærdighed som rettesnor. Hvor vi insisterer på, at alle skal have ordentlige vilkår og ikke skal acceptere for store forskelle. Den danske model har sammen med velfærdssamfundet skabt et af de stærkeste samfundsmodeller i verden. Det skal vi være stolte af. Fra med i dag forhøjes dagpengene de første 3 måneder, og det er godt og noget, som fagbevægelsen har kæmpet for efter mange års forringelser og udhuling af dagpengene. Men samtidig afkortes dimittensdagpengeperioden fra 2 til 1 år, ligesom dimittenssatsen nedsættes. Det trækker i den gale vej. Fradraget for faglig kontingent sættes op, men samtidig prioriteres milliarder til skattelettelser, mens flere kontanthjælpsmodtagere sættes ned i ydelse. Jeg synes, der er brug for en meget mere fuldtonet opbakning til en stærk velfærdsmodel. Udgangspunktet er heldigvis mange steder godt, men meget kan blive bedre, og det gælder ikke mindst i den offentlige sektor. En stærk offentlig sektor skaber gode rammer for vækst og velstand i den private sektor. Vi kan passe vores arbejde, fordi andre tager hånd om vores børn, vores ældre og vores syge. Og vi har brug for politikere, som prioriterer velfærden. Det kræver politisk vilje og investeringer. Ikke mindst i mennesker. Først og fremmest så skal ingen efterlades uden evnerne til at blive en del af arbejdsfællesskabet, for vi har jo netop brug for hinanden på arbejdsmarkedet. Her i 2023 skal vi i FH-fagbevægelsen lave en ny VU-trepartsaftale med den nye regering. Og her vil vi vægte både almene færdigheder, ordblindhed, AMU og gode muligheder for efter videreuddannelse for alle medlemsgrupperne i FH. Det er en stor og vigtig opgave, der ikke bare giver det arbejdsudbud, som er blevet regeringens mantra, men som sikrer det, som det hele handler om, kvalificeret arbejdskraft. I fagbevægelsen så jubler vi altid, når mennesker, der har været ledige, løftes og kommer i beskæftigelse, eller når en kollega, der har været syg, bliver raskmeldt og vender tilbage. Jeg synes, vi skal skelne mellem det gode arbejdsudbud og det mindre gode arbejdsudbud. Og jeg kan godt over for jer i dag afsløre, at det mindre gode, det er, når man stjæler menneskers fritid. Det virkelig gode er, når flere... Det mindre gode, eller det virkelig gode er, når flere af de 42.000 unge uden job eller uddannelse kommer videre i livet. For tænk engang, at vi i et rigt land som Danmark kan have 42.000 unge under 25 år til at gå rundt uden at være en del af fællesskabet. Det er et problem, som vi skal have løst. Både fordi det er godt for den unge selv, for samfundet, men også fordi vi skal bremse den sociale ulighed, der går i arv for forældre til børn.
For fagbevægelsen skal budskabet lyde, at vi må og skal investere i de unge, som står udenfor. Vi skal møde dem med forventninger om, at de også kan bidrage til vores fællesskab. Ser vi på den anden ende af aldersspektret, er der også udfordringer. Regeringen har netop indgået en finanslovsaftale, hvor man afsætter penge til et videnscenter for senior arbejdsliv. Det er godt. Det er der brug for. For et godt arbejdsliv handler om at kunne føle sig tryg igennem hele arbejdslivet. Men mange seniorer er utrygge, og med god grund, for ikke alle kan holde til den stadig stigende pensionsalder. Hvis man som ung står i starten af arbejdslivet og kigger fremad, så skal man vide, at man kan holde hele vejen, og der efter arbejdslivet er trygge forhold. Børn, der bliver født i år, skal arbejde til de er 77 år. Det er længe og kræver en meget ambitiøs seniorpolitik, og det vil vi insistere på i forhold til regeringen. Når de taler om, at tidlig pension og seniorpension skal tænkes sammen, så skal det ikke handle om forringelser og utryghed, men om respekten for, at der er forskellige arbejdsliv, og der skal være tryghed for alle. Også for mennesker, der har et arbejdsliv, der slider. At hjælpe unge ind på arbejdsmarkedet og styrke vilkårene for seniors arbejdsliv, det er en del af den samme bevægelse. At sikre alle en plads i fællesskabet med gode arbejdsliv og sikre den nødvendige arbejdskraft. Det gælder ikke mindst i forhold til faglærte, som vi fortsat mangler i stor stil. Som vi alle ved, så er en af tidens store udfordringer klimaforandringerne. Og det er super godt, at Danmark er med helt fremme, når det gælder den grønne omstilling. Men, for der er et kæmpe men. Vi når ikke i mål, hvis vi ikke sikrer flere faglærte. For hvem skal bygge vindmøllerne, hvem skal lægge fjernvarmerør, og hvem skal sikre, at vi husker at handle grønt, når vi køber ind i den offentlige sektor? Det skal de faglærte. Vi skal styrke kvaliteten og gøre det langt mere attraktivt for flere, både unge og voksne, at vælge at gennemføre en erhvervsuddannelse. Fra fagbevægelsens side har vi lagt forslag frem, der kan styrke erhvervsuddannelserne. Vi foreslår blandt andet investeringer i efteruddannelse af lærerne, investeringer i maskiner, som er tidsvarende, og at lærlinge og elever allerede kan få løn, når de er på grundforløb 2. Alt det her om de faglærte er ikke ny viden. Alle ved det godt. Og alligevel så ser vi en finanslov for 2023 uden penge til erhvervsuddannelserne. Og så tilbage til, hvor jeg startede. 1. maj 2023 er en meget anderledes 1. maj. Men jeg vil gerne i dag love, at vores arbejde i FH-familien for lønmodtagerne i Danmark, det arbejde fortsætter. Vores fællesskab er stærkt, og vi skal værne om det også i en meget svær tid. Rigtig god 1. maj. At have en stærk repræsentant for ungdommen til at tale for ungdommen, er i min verden nok noget af det ypperste, vi kan have. Det er noget af det fedeste, vi kan præsentere, det er at have en ungdom med holdninger. Det er dem, der skal, det er dem, der skal sætte dagsordenen for vores fremtid. Det er dem, der er vores fremtid. Så i min verden, det aller ypperste inden for den verden, Jimmy. Ja, der blev ikke sparet på præsentationen i dag, så tusind tak for den, Henning. Det var noget af en fornem en. Glædelig 1. maj. Min tale, den skal starte med et stort tak. Tak til alle jer fagforeningsaktive, som jeg og alle mine medlemmer står på skuldrene af. 1. maj handler meget mere om jer, den handler om mig. 1. maj er en hyldest til lige netop jer. 1. maj handler om de mere end 1,3 millioner danskere, som er organiseret i en rigtig fagforening. Uden jer, fagforeningsaktive arbejdere, vil jeg som person, lærling og taler bare stå her så dum ud. Uden publikum, uden et godt arbejdsliv, ja, formentlig faktisk helt uden et arbejde. Vi er intet uden det fællesskab, som er fagbevægelsen. At vi står på skuldrene, at vi lærlinge står på skuldrene af jer, lige netop fagbevægelsen, det er noget, vi i sandhed har mærket det seneste år. For hvilket år det har været for os lærlinge. For lidt over et år siden sad vi i Forbundets Ungdomsudvalg i Dansk Metal og talte om studenteroprøret 22. Kort fortalt var det en række universitetsstuderende, som nu mente, at det var tid til endnu et oprør. Et oprør mod udflytning af studiepladser, dalende trivsel og nedskæringer på universiteterne. Og
Med studenteroprørets egne ord, så var det et oprør mod, at studerende blev udbandet, som om de bare skulle ud og bidrage til arbejdsmarkedet. Lad lige den synge ind. Et oprør mod at skulle ud og bidrage. Jeg tror ikke helt, jeg behøver at fremlægge, hvad sådan små 15 unge metaller mente om netop den udtalelse. Hvis jeg nu skal komme med en helt ærlig holdning, så havde de universitetsstuderende faktisk en række gode pointer. Men for fanden, hvor er det skævt. Hvorfor er det, at det altid er universiteter og gymnasier, det skal omhandle i medierne? Det spørgsmål, det tændte Elias. Og vi begyndte at udveksle vores egne historier. Historier såsom Julius', som på sin tekniske skole skulle bruge en valse, som var så fyldt af hakker, at Finnish var en by i Rusland. Christoffer, som selv skulle tage måleudstyr med, fordi skolen ikke blev kalibreret. Helene, som fik at vide, at hun intet havde at gøre på en fabrik, fordi hun var kvinde. Og mig selv, Mathias, Karl Emil, Amanda og de rigtig mange andre, som grundet gode karakterer i folkeskolen, aldrig blev anbefalet andet end gymnasier og universiteter. For slet ikke at tale om den af min egen historie, som gik viralt. Det, at jeg på min skole stod på den helt samme drejebænk, som den min far blev uddannet på i 1982. Som kun sådan en flok unge mennesker nu kan, med et par bajer i blodet, så talte vi os selv varme. Ilden blev til et bål. Vi påtalte de mange urimeligheder, vi oplevede, samtidig med, at vi talte vores faglige stolthed op. På en og samme tid talte vi medierne og politikerne ned, fordi det ikke skulle sjældent vores hverdag, og det skulle være løgn. Hvorfor er det ikke alle de historier, vi sad og delte med hinanden, som rydder avisernes forsider? Frem for historier om SU, udflytninger af studiepladser og hvilket studie, der kræver det højeste snit. Hvorfor er det altid superstudenterne og ikke supersvendende, vi hylder? Faktisk, så behøver det slet ikke at være enten eller. For vi bliver slet ikke studenter og svende samtidig. Derfor både bør og skal der være plads til os begge i mediebilledet. Og det blev der. Det blev starten på det, vi kalder lærlingeoprøret. Jeg vil tillade mig at gå så langt, som at kalde det oprør for en succes. Vi ønsker os større fokus på faglærte, et fokus på vores skoler, som vi alle ved kæmper med næb og klør for at give os de bedste rammer med alt for få midler. Et fokus på faglærte, manglen på faglærte og et generelt fokus på den manglende dækning af alle FH's fag i danske medier og blandt politikerne. Partierne på tværs af hele det politiske spektrum anerkendte behovet for oprøret. Vi blev sågar nævnt i regeringsgrundlaget. Og jeg har en følelse af, at vi oftere end før ser historier om både unge, middelalderne og modne faglærte i mediebilledet. Det giver en stor tiltro og et meget stort håb for en mere faglært fremtid. Men uden opbakning for hele den samlede fagbevægelse, så er vores opråb aldrig blevet til mere end fuldemandssnak ved ølkasserne i kælderen på Metalskolen. Uden de grundsten, I har lagt, så havde vi aldrig haft mulighed for at gøre lige det, vi gjorde. Og kærlighedsforholdet til jer fagforeningsaktive blev kun større her med OK23. For lærlingene blev i den grad husket. Så igen, tusind tak til jer. Alt i alt, så har det her år givet mig så uendelig meget håb. Håb for ungdommen. Håb for, at flere unge vælger erhvervsuddannelser i fremtiden. Håb for, at de unge får bedre forhold på erhvervsuddannelserne. Vigtigst af alt, så står jeg her med en kæmpe tiltro og et kæmpe håb for fagbevægelsen som helhed. I har illustreret over for os lærlinge, at med fagbevægelsen i ryggen, så kan man ændre samfundet. I vores fællesskab er det muligt at skabe et bedre i morgen, og det tager jeg alvorligt. Fagbevægelsen de kæmper mange kampe. Fagbevægelsen sikrer mange sejre. Og at fagbevægelsen bakker op om vores lærlingens kamp for et bedre og mere faglært Danmark, det gør, at den kamp, den kommer vi også til at vinde sammen. Glædelig 1. maj. Glædelig kampdag. Tusind tak for det, Jimmy. Skidegodt. Det er lige nøjagtigt det, der vidner om, at der er en fremtid for vores ungdom. Det er en fremtid for vores bevægelse fremadrettet. At der er nogle unge, der er klar til at bære det her videre. Bless you please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place, those who pray. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Fight you for our files. We'd like to help to learn yourself.
Det er 1. maj i dag, og vi kan jo kigge tilbage på overenskomstafstemninger, som medlemmerne i Dansk Metal, Skjern og Ringkøbing, de havde en stor opbakning til. Ja. Kan du sætte nogle tal på? Jamen altså, jeg kan sige sådan, at forbundet Dansk Metal havde jo sat en målsætning på 75%. Jeg er sådan set ret stolt af vores egen lokale afdeling. Der havde vi 74,99%, der stemte. Så det er en rigtig flot opbakning til vores overenskomst. Hvorfor tror du, at der var så mange, der bakkede op? Se det lyset af den her kritik, der også var Stor Bededag. Jeg ved, at lønnen selvfølgelig også fylder en del. Ja, ja. Jamen, jeg ved godt det her med Stor Bededag, men det er man bare nødt til at skille ad i forhold til selve overenskomstforhandlingerne. Fordi var man gået ind og begyndt og ligesom at skulle gøre noget kompenserende for Stor Bededag i overenskomstforhandlingerne, som nogen gerne ville have, jamen hvad var det så, vi ikke skulle have haft? Og man skal også huske, det er politikerne, der skal stå til ansvar for det, de har lavet her, og ikke vores medlemmer i forhold til overenskomstforhandlingerne. Og jeg tror, at den store opbakning, det var, at det, der har været fokus på, det er jo at prøve at få hentet nogle af folks tab i forhold til inflation og energikriser og det. Og man kan sige, at overenskomsten bare generelt, altså industriens overenskomst, giver bare 4%, og så er der jo plads til lokale lønforhandlinger. Og vi har fået de første resultater ind, og når man sådan begynder at lægge det sammen, så er det altså 22 kroner i lønstigning til lokale medlemmer hen over de næste 2 år. Det synes jeg faktisk er et rigtig flot resultat, og det er jo kun vores fællesskab og sammenhold, der kunne sikre det. Men folks energiregninger, når de skal ned og handle i Netto, altså udgifterne de stiger og stiger, kan de her lønstigninger følge med inflationen? Altså det, man jo satser på, jeg kan jo ikke spore om fremtiden, men det, man jo ligesom ser ind i, det er, at man håber, at det kan indhente den største del her, og det måske også huske, at det kun er en 2-årig overenskomstperiode den her gang, så vi skal faktisk allerede forhandle overenskomst om 2 år igen. Så kan man jo forholde sig til det, hvor langt kom vi i mål. Men vi kom et rigtig godt skridt, det er der ingen tvivl om. Ja. Og nu er du jo både formand for FH Ringkøbing Skjern og så Dansk Metal Skjern Ringkøbing. Hvis vi kigger på Dansk Metal og deres medlemmer, hvordan ser det ud med hensyn til arbejdsløsheden? Jamen altså, vi har pt. 12 ledige i vores afdeling. Vi har, det er typisk nogen, der lige er i gang med noget kurser og efteruddannelse for at lige få opdateret et eller andet, og så er de videre igen. Lige nu pt. Ser vi ikke en vækst i vores ledighed. Vi har faktisk en ret stor efterspørgsel fra rigtig mange af vores gode lokale virksomheder på at få hjælp til at få arbejdskraft. Ja. Nu bliver det måske lidt mindre lokalt nu, hvis vi tager op i helikopteren, fordi når man slår op i medierne i øjeblikket, så læser man hele tiden om kunstig intelligens og alle de jobs, som vi kommer til at miste på den konto. Ja. Hvor bekymret er du for det, når du kigger på jeres medlemmer? Jamen overordnet så er jeg ikke. Altså, jeg skal prøve at gøre en lang historie kort. Fra dengang jeg var tillidsmand ude på KP Komponenter ude i Spjald, der var jeg selv med til at installere den allerførste robot. Og mine kollegaer, de var sure på mig og sagde, hvad bilder du der ind som tillidsmand, at vi skal have robotter? Fordi nu begynder vi at miste arbejdspladser. Og det eneste, jeg har gjort, hvis man går ud og ser den virksomhed i dag, det er jo, at den har vækstet og vækstet og vækstet og kunne gøre sig konkurrencedygtig i verden. Fordi den er fyldt med robotter i dag, og der skal altså kloge huder til at betjene alle de her maskiner i dag. Og de her robotter, for de kan jo altså ikke bare betjene sig selv.